til 6. klasse skolemusical. Stykket hedder Olsen og McKnight. Og vi håber, at I kommer til at more jer. Så hold da op, din dumme næse. Hvad sker der? Det er min næse. Har den overfaldt dig? Nej, den klør. Et gammelt mundhals siger, at når næsen klør, så er der et brev undervejs. Der er din overtro. Man kan snart ikke sige eller gøre noget, uden du mener, det er et varsel. Et varsel mere. Når en edderkop svinger frem og tilbage foran en, så får man et brev. Men den her svinger der bag mig. Ja, men foran mig, så er det nok til mig. Nå, Lasse, skal du have en af de daglige virker? Ja, jeg fandt lige flaske ud. Hvad laver du? Hvis man spytter på en edderkop, bringer det lykke. Vi skal ikke have noget spytten her. Hvis du skal spytte herinde, så må du gå ud. Du må ikke gå vagnen til døren for skud. Det bringer uheld. Jeg har et brev til dig. Der kan du se, hvad jeg sagde. Hold op, din gamle lakridsstang. Vi får et brev hver dag. Ja, men det her må være et specielt brev med alle de varsler. Det er det også. Har du læst det? Nej, det er selvfølgelig ikke. I hvert fald ikke det sidste. Men jeg må det videre. Jeg tør næsten ikke læse det. Jeg fik ikke lov til at viderekomme, og postbuddet gik vagnen til døren. Lad mig. Spyt lige en gang, inden du læser det. Til Olsens slikbutik. Deres lejekontrakt i min ejendom udløber om 1 måned. Jeg har ikke i sinde at forlænge lejekontrakten, da jeg har fået et meget fordelagtigt tilbud fra den store amerikanske iskoncern McKnight, som ønsker at lave en super moderne isforretning i lokalerne. Der vil inden længe komme håndværkere og måle forretningen op, og så småt begynde kongesætningen. Eventuelt henvendelser ledes rettet til min advokat. Venlig hilsen, Terkelsen, udlejer. Hvad så med os og alle børnene? Godmorgen, Pest. Er det tid til at lille Piv skal have sin morgentur? Nej, det var nu mig, der blev lidt slægttrængende. Jeg vil gerne have en forvaltningsskole. I det eneste sted tilbage i byen, hvor man kan købe de gode gamle forvaltningsskoler. Skal Piv ikke også lige have en vingummi? Nå, fru Greg. Og Piv er nok på vingummi. Han hedder Piv, og jeg hedder fru Kvist. Det må de undskylde på Brandkvist. Hvad så, dog, Lars? Er du med på en god slik? Jeg vil hellere have en soft ice. Så er jeg fri for et tyk. Og du er også altid så sød, dog, Lars. Jubi! Hvad sker der? Det er bare Olsen, der ligger tilbage. Balen er gået op 3 gange i træk. Det bringer held. Slap nu af, Olsen. Har det nu også noget at gøre med dit overtro? For øvrigt har du snydt. Der ligger et kort under avisen. Ja. Forstår du det slet ikke, at vi har brug for lidt held? Lige kan høre den op. Hvorfor det? Olsen, hvor er det? Nå, det. Har du fået mit brev? Ja, men igen. Nej, selvfølgelig vil jeg ikke det. Jeg vil bare fortælle dig, at håndværkerne kommer allerede i morgen, så du kan slippe for at betale husleje denne måned. Farvel. Det var da lækkert. Vi ikke skal betale husleje, mens håndværkerne moderniserer jeres musik. Kan du ikke se på Olsen? Han ligner en oversullet slikkepind. Vi skal ud af forretningen, fordi McKnight skal have butik her. Skyld i weekendboksen. Det er forhåbentlig løgn. Det skal de ikke få lov til. Det skal dog. Så Lars, skal jeg nok for hende, ikke? Så Bare rolig, Olsen slikruller. Stol tryk på Picador Lars, med Terkelsen til fiskefars. Det rimer. I sagde stoltryk på Kvik og Dornmars. I mængde Terkelsen til flæskefars. Det rimer. Slap nu af, Olsen. Er det dit overtro igen?
Hvis man kommer til at sige noget, der rimer, så bringer det lykke, og man kan ønske sig noget. Jeg vidste, at jeg kunne regne med, at det var nogen af os. Jeg spiller. Jamen, det får du. Nu er det snart slut med at være flasker her. Welcome to Miss Bugatti, Miss Pistache og Miss Chokonatman. I hope you had a good ride hertil. Thank you very much, Mr. Tyson. Is everything okay? Yes, and you can call me Einar. My name is Einar Terkelsen. What does the old man and his wife say? Will they be out tomorrow? Oh, take it lige køligt. I cannot go out from the ene dag to the anden. Mr. Tyson, if you want to make business, then you must act like a business. Now. But Stikmøller and Olsen are old people. Jeg fandt lige en flaske i Terkelsens havspand. Kan jeg få en æregold? Du skal da snart passe på med at få skum på hjernen, min ven. Olsen, så er vi her for at hjælpe dig. Skal vi ikke gå ind og sætte os? Jeg bliver træt af at stå op. Hvad pågår det for en stor tingestop næsten? Det er som ikke bare Olsens nye amulet. Han tror, den bringer held. Jeg tror, vi nærmere, han får en rygskade. Drikker mere held, og den er så stor. Det håber jeg på. Sæt jer ned. We will come tomorrow and take measures of the shop. Next week, the brake maker, the carpenter, the electrician, and the interior designer will move in. The interior hvad for noget? The interior designer is the person who tells the others how the shop is going to be. But next week, eat nu lige brød til. If you want to get $200,000 now, Yes, of course. Then we will start tomorrow. Har du nu også fået alle de uskyldige unger med på dit overtrogsbag? Så din sure saltestil. Det skal nok gå nu. Vi vil simpelthen ikke miste byens bedste slikbutik. Hvor skal vi så gå hen og få et sludder, hvis vi ikke har Olsens madlokale?
Jeg har været inde i en af McKnight's butikker i København. Der får du ikke lov til at komme ud i baglokalet. Det skulle da lige være for at gøre rent. Fordi du ikke kan betale din is. De skal ind her. Hvad gør så med Olsen og slikken? Ja, vi skal sidde derhjemme. Det skal vi nok få ændret. Vi vil ikke miste vores slikbutik og vores hyggested her. Inde i McKnight's butikker kan du slet ikke købe alle de slags slik, som du kan i Olsens slikbutik. Du kan faktisk kun købe safter og stå nok i 1000 forskellige farver. Du må ikke lyse ved bordet. Så kommer der uønsket fremmede inden næste måltid. Ja, du har jo gjort det. So, this is the boutique. Oh, it can be a marvelous place for us. Let's get all this old stuff out now. Wait, Olsen has been here in 28 år. Yeah, but that is on his way out. But. Ildlivet er min forretning. Jeg har en måned tilbage med min lejekontrakt, så skruv ud. Out. Do you know who I am, mister? Du kan selv være en magister. Alle i disperroner, ellers knuser jeg til makroner. Grebe, Olsen. Du kan tage Rime. Det ringer hen. Tror du ikke på? Nå, nej. Men smid disperrum noget alligevel. We will be back soon. Så skal vi nok være her, og så godt imod jer. Vi er ikke kommet her for at stille stik for Olsens Slikuniversitet. Vi har faktisk godt hjælpe dem, så få lige de hænder op. Hvor er du, Lars? Jeg kunne ikke få at vække. Jeg hældte et helt stak med isterning over ham. Han så godt videre. Bagefter spændte jeg begge hans 200 watts højtaler ud af ham og skruede helt op for anlægget. Han snorkede bare videre. Jeg tror, der kommer nogen. Jeg har spurgt Lasse, om han ikke vil være med til at forklare Olsens Slikbutik. Jeg er sikker på, at McKnight's kan dukke op på et eller andet tidspunkt. Og så skal vi være her og se, hvad de laver. Måske kan vi også genere dem lidt. Kom, lad os gemme os. Så, sluk nu lygter. Du hører noget lysshow for mig. For sådan hold op, Basse. Hvis du gør det en gang til, så tvinger jeg til at spise 500 nærboller. Jeg vil godt hjem. Jeg tror, der kommer nogen.
here we make our famous soft ice cafe, where people can sit and eat their ice. Yes. Kom nu i gang med opmålinger. I don't like this snack show. Okay, let's dive in. Lad os komme hjem og sove, og lad os så se, hvad der sker i morgen. Jeg fandt en flaske på vejen til rettestuen, men ikke i orden. Hvis jeg tager en ærbøjle, så sætter flasken på disken. OK, men hvor pokker gør du i den ærbøjle? Her står en flaske. Jeg synes, at du ryddet op i går. Det er nok plastik, der har været her i dag. De gamle kriminalsutter. Der kommer der ikke nogen i en stikbutik om natten. Jeg var ellers sikker på, at du var kommet noget af dit overtogsskytter. For eksempel, at hvis man finder en flaske på disken, vil det vælte ind med kunder. Ser du træet, Lars? Har du ikke sovet i nat? Ham, han har sovet. Olsen, det er fedt at kende sådan en gammel mand som dig. Paul, du kalder jordens bedste sted. Nå, hvad så med mig? Ja, det er den samme. Jordens bedste slægtlæg, så er det godt. Olsen, håndværkerne kommer i dag og sætter nogle forskellige ting op. Hvis de ødelægger noget, sender du bare en regning til mig. Bobbel op, en gentleman, vi har der. Har du også fået nye underhylder med guldtråd? Nu er det så morsom, Olsen. Send du bare de håndværkere i dag. Det er mandag i dag, og det er aldrig en god dag at starte et nyt projekt på. Så de får det sikkert svært. Ja, Olsen. Hvis du tror på det, så tror jeg på julemanden. Så går du hjem og har jul. Jeg vil gerne have for 25 kroner forvandlingskuller til mig selv, og for 50 øre vinkel med til mig. Der er ikke snart nogen, der kan fortælle, at det bare er en tøjhund, der holder rundt i. Hun skal også have lov til at være i min forretning. Hvis hun er glad for sin tøjhund, og hun bruger den kalde vingummi, ja, så er det sikkert godt for hende. Pedersen mor. Vi kommer fra 400. Nå, jeg troede, det kom fra Sørensen og Poul. Poul Pedersen. Vi skal lige sætte en ny disk op og nogle nye skilter. Det kan jeg ikke bare gøre. Jeg har fået nogle mål, og jeg skal lige på, at vi skal lave ting herinde. Har I fået lus? Sådan som vi kører i rådet. Jeg ved ikke, men det er som om, jeg har fået helt forkert mål. 1-0. Hvad mener du med det? Ja, vi luder lidt i nat,
tage det? Ja. Jeg tror nu nærmere det, fordi det er mandag i dag. Det skal bare blive lidt op. Vi vil ikke musikken til. Man skulle have penge som havesand og kunne betale med skål og spand. Man skulle have penge som markedsras og køre rundt på et kæmpe læs. Mønter og stakater, runder og granater, midler, vas og havler og grøn. Stier og bunkelummer, flaskefede sommer, det kunne være et herligt syn. Man skulle have penge som Hammerland og svømme rundt i sit pengeland. Men hvis vi alle var millionær, var alle pengene intet værd. Mønter og stakater, bunker og granater, midler, vas og havler og grøn. Stier og bunkelummer, flaskefede sommer, det kunne være et sørgeligt syn. Mønter og stakater, bunker og granater, midler, vas og havler og grøn. Stier og bunkelummer, flaskefede sommer, det kunne være et sørgeligt syn. Det kunne være et sørgeligt syn. Now, my dear friends, let's go and have a look at our beautiful new shop. Mr. Taxi, will you please bring me my coat? Yes, selvfølgelig. Of course, my pleasure. Se lige på den her disk her. Hvor kan den passe? Prøv lige at se på det her. Der kan ikke engang være én is på den her. Prøv lige at se. Quiet. Bye. Du skal ikke have mig bye. Så take it easy. What's the problem? Can you translate, Taxi? Fortæl, hvad der er sket, så oversætter jeg. Vi har fået det forkerte mål, ja. De har fået the wrong goals of you. Goals? Have they played football? Har I spillet fodbold? Selvfølgelig har vi ikke spillet fodbold i en slikbutik. Men se den her disk og de her skilt. Enten er tingene for store, eller også er de for små. Ikke så meget på én gang. Look. Okay, I understand. I am sure that all these children have something to do with all these myths. Mr. Taxi, if you must give us a spy among the children. A spy, pølse. Oh, you're hungry. A spy. Do you know what a spy is? James Bond is a spy. Det er en spiontaktik. Vi skal skaffe en spion blandt børnene. Oh, I forstår. I got to back later. Jeg vidste ikke taxen røg. They're crazy, these things. Hjælp! En heks! Slikbutikken er besat af en heks. En heks, hun stiger mig lige ind i øjnene. Hjælp! Hvad sker der? Hvad kan jeg skal spille igen? Ja, de har sendt en heks. Se! Det er det slikmutter i dit hekseby. Du kan bare prøve på at kalde mig en heks en gang til din slikspand. Stop. At skrive over en kost bringer uheld. Du skal skrive baglæns tilbage over kosten for at ophæve forbandelsen. Nu skal jeg lære dig noget om hekseskud.
overgiver mig. Vi er nødt til at lave en vagtplan for i aften. Jeg er sikker på, at vi vender tilbage. Jeg foreslår, at Dawn Lars starter, så må han kunne holde sig vågen. Jeg skal nok tage den første vagt. Jeg sætter mig foran hovedlån, så jeg ikke komme ind. Hvad med bagborgen? Det er ikke nødvendigt. Vinduet står kun på klem. Og der er heller ikke nogen, der kender til det. OK, så lad os spille en ud, inden vi skal på vagt. For hvem er jer, de to pusterør? Let's hope the class is return. And to the fire. Det sidste tip er kompagni. Udstedet på jordens overflade. Med beslutningszonens stålhandske. Hjælp, vågn op, Lars. Du er ikke rigtig klog. Du drømmer. Hvad er det dig, Fukist? Jeg troede, du var pingvin, og jeg er Batman. Jeg er glad for, at jeg ikke Det er en gammel tøj, men jeg er ikke bange for.
Tøjhund, ser du tøjhund? Tror du, en tøjhund kan gå tanddræb? Så lille Fiv, han skal ikke sige, du er en tøjhund. Du kan ikke komme ind nu. Har lukket. Lukket. Jeg har ikke flere forvandlingskunder. Jeg køber snart den butik, så kan jeg selv bestemme, hvornår den skal åbne. Det er du da ikke råd til. Det skal du ikke sige, min dårlige ven. Jeg har arvet fra 2 tanter, en rig onkel fra Amerika, 4 halvsøstre, mine forældre, min mand og Pivs tidligere ejer. Så jeg kunne så købe 20 slikbutikker, hvis jeg ville. Ja, og jeg kunne så 28 timer i døgn, hvis der ikke nogen er vækket mig. Jeg sad skidt i nat. Jeg drømte, at der var en kanin, som havde alt chokolade i vores butik. Nej, at drømme om kaniner betyder uvenskab, og at drømme, at man spiser chokolade, betyder, at man kommer ud for et uheld. Pludselig begyndte kaninen at spille tennis. Er det rigtigt? Jubi! At drømme om at spille tennis betyder, at der er en arv på vej. Arv? Hvem skulle vi arve? Vi har ikke mere familie. Hvad skulle jeg have drømt for at forudse dette moderne svineri? At kaninen var begyndt at male et maleri? Nej, det betyder hellig kærlighed, men det har du jo også, ikke lille mor. Der kommer, har I gjort på butikken? Vi har ikke gjort noget, men håndværkerne var her lige at sætte op, inden vi nåede at protestere. Jamen, hvor har I fået målene fra? Vi har holdt vagt hele natten. Der har været nogen inde i nat, som har kravlet igennem det lille bagvindue, og det er jeg sikker på, ikke engang Terkelsen kender til. Bror Chris! Man skulle tro, at en spion iblandt os. Eller at du faldt i søvn på vagt. På æresord Amarstam gjorde jeg ikke. Spørg dig selv for pist. Du snakkede med mig. Jeg har en fornemmelse af, hvem der har snakket over sig. Det kunne Dong Lars aldrig finde på. Hvis man hikker, er det tegn på, at der bliver talt om en. Tror du? Nej, det er dit overtrodsbarn igen. Det siges, at gabe er smitsomt, hvis man er blandt venner. Dem, der ikke gaber med, er ens fjende. Nu lader vi som ingenting, mens vi gaber os til opklejning. Det er da et voldsomt hil, du har, Lasse. Vil du ikke med ud og have et glas vand? Ja, tak. Det er godt. Kender du noget til, hvem der har været inde i butikken i nat og tage imod? Man siger ellers, at dem, der ikke gaber med, er ens fjende. Og du gør det ikke? Jeg er ikke så Hvis det er dig, der har røbet noget, så sig det til mig nu. Så får du alle de næreboller, du kan spise. Flere? Det er da længe siden, du har været inde og hente en i butikken. Ja. Jeg har spist 500 kroner siden i går. Kan du ikke se det på mig? Jo, men hvor havde du alle de penge fra? Hvor var det, jeg i Terkelsen og de andre, de lå mig alle de her, hvor der Aha! Du burde tvinges til at spise 1000 næreboller mere. Men nu lover du at sige mig, hvad med Knejspring har nogle planer. Så bliver det her en sag mellem dig og mig. Siger man det, så har jeg en idé. Kom.
Så kan I godt stoppe med at gabe, ellers bliver jeg sat i gabestok. Hør her, jeg har en plan. Did you say that it will look like an ice cream store? I don't understand. Mr. Olsen, you want to buy oil candy? We will give you a good price. Hvad siger de skumbamser? De vil købe alt slikket i din butik. Så må de om bag køen og vente til det bliver deres tur. You will have to wait until it's your turn. Skal sådan en lille knæk være fræk, og så har vi købt på udenlandsk. Jeg vil gerne have en af dem. Nej, 2 af dem. Jeg vil også gerne se noget. Nej. Har I noget med Chris? Nej. Hvor meget har jeg nu for? Jeg vil også gerne have 3. No, we don't want this place anymore. It's too much with our fields, children. Mr. Taxman, we will go home to America. Goodbye. But. Dyt godt, goodbye din og tot. Olsen ejer en slikbutik med bolsjer og lakrids. Mine naver siger smutter klik, helt op i mit gebis. Lørdag aften så får jeg lov
børn spise nye marcipanbrød til. Det har længe været i min højre stortog, hvilket betyder, at alt ikke er, som det skal være. Hvad mener du? Du kan sagtens starte butikken med takkelsen igen. Han kunne sikkert godt bruge pengene til et engelskkursus. Det er hans engelsk er ikke bedre end mit russiske. Kan du snakke russisk? Kun lidt. Hovski, snovski, kijedovski. Det har aldrig været russisk. Det lyder som en hundeprut. Ja, ja. Men med hensyn til de der amerikanere, så vender de snart tilbage igen. De lader sig ikke slå ud af sådan en flok unger og 2 gamle fjolser. Tal lige for dig selv. Som mig og slikmuller har faktisk talt om at komme på pension. Og ikke nok med, at det værker i stortårnet, men knæene også begyndt at knirke lidt. Pension! Det er da kun gamle mennesker, der går på pension. Ja, vi nærmer os jo også snart de 70, men ellers tak for komplimentet. Hvad som os? Hvor skal vi så gå ned og hygge os eftermiddag, så vi ikke lige kan gå i jeres baglokale? Jamen, I kan da besøge os lige så til, I vil. Hvor skal jeg så aflevere mine flasker? Vi kan da ikke bare lukke vores gode gamle slikbutik. Fru Kvist! Nå, Lars, pas dig på dig selv. Det spring, du lige lavede, er mere, end du har lavet i gymnastik hele din skoletid. Jamen, fru Kvist siger du råd til mig. Lige så mange slikbutikker, som du har lyst til. Og må så også blive lidt nok smart på hver enkelt skole. Så tror jeg aldrig, at du kan stå i slikbutik. Olsen, jeg er klar over din åbningstid til Terkelsen. Hvis det ikke bliver bedre, så køber jeg snart helt biksen. Ja, nu må vi jo lige høre børnene og Ole. Det lyder da som en god idé. Hvad? Hvis din kæbe falder så langt ned igen, skal du da overveje det med sikkerhedstransport. Ja, vi synes, at det er en god idé at få fisk og butikken videre. Synes I ikke også, børn? Jo. Men må vi så stadig besøge jer? Ja, selvfølgelig. Og hvis vi må, så vil vi også gerne komme og snyde lidt i baglokalet. Det må I selvfølgelig, men I skal bare rydde op efter jer selv. I ser ikke så glade ud over. Synes I, jeg er underlig? Nej, men hvorfor vil du lige pludselig have en slikbutik? Jeg har fået mere tid, for jeg har desværre måttet afdele min elskepiv. Jeg har tur til ansvar for det mere. Det var begyndt at ikke blive fred. Du er måske lidt underlig. Jamen, så ser det ud til, at vi kan beholde vores slikbutik, og Terkelsen kan komme på engelsk kursus. Jeg har allerede lavet et slogan. Er du sur og trist, så kan du slikke hos Kvist. Og da du har arvet, så har jeg råd til at gøre lidt rundt hernede. Hver fredag vil jeg holde happy hour fra kl. 15 til 16. Hvad er happy hour? Det betyder, at der er gratis lidt til alle i en time. I skal bare holde jer for forhandlingsskolen. Det er nu en god måde, du er underlig på. Vi havde en
Okay, så vil jeg gerne sige, at jeg gerne vil få Hanne Birk herop. Hallo. Den tager jeg bare. Tak. Anne, så kan du bare op med mig og give til. Ja. Anne, kom nu. Vi har en gave til dig. Kommer hun, eller kommer hun ikke? Okay, så kan vi gå videre. Ja, vi går videre. Okay, og så vil vi også gerne have Inge her. Inge, Det vil altid gerne sige tak, fordi at du har været sådan en god musiklærer, og fordi du har været sådan en god instruktør. Jeg er så god. og så vil vi også gerne bede Poul Hansen om at komme herop. Tak for, at du var sådan en skøn lærer fra 3. klasse og op til 6. Og når vi skal til Bogense og Branderup, hvor vi ellers skal hen, så kommer vi til at samle rigtig, rigtig meget. Tak for de 3 år, som nu har været vores matematiklærer i, og vi har heldigvis lært noget. Jeg har lært meget. Skal vi have Morten? Han er vel også... Morten Fly! Han trimmer. Ej, hvor er I lavsynet! Vi tager vilsen. Helvede. For Søren. Jeg skal ikke for helvede. Søren. Ja. Nå. Musik.
Siden anden klasse, tror jeg. Undervis, tak for det. Tusind tak for det. Fuck, jeg fik et chok. Fordi